Dagsommer. Jeg hedder Hans Jørgen. Det her, det er mit hjørne. Og det her, det er min hjørneørn. Og han er en meget, meget klog hjørneørn. Men selv ikke han kan forklare, hvorfor det skete, som det skete her over weekenden. Ifølge dommeren, så overfaldt jeg, hvilket jeg mener er lige stramt nok. Han mener altså, at jeg overfaldt en unavngiven dukkefører og hans frø. Jeg mener bare, at vedkommende har stjålet alt, hvad han har gjort i hele sin karriere fra mig, og ville vide, hvorfor. Men det betyder så også, at jeg ikke må lave det her infotainment-program for alle jer unge mennesker derude, før om med god opførsel et par måneder. Jeg har også fået at vide, at jeg skal sige, at jeg er meget ked af det. Vi er meget ked af det. Ja, vi er så. Vi er rigtig, rigtig, rigtig meget ked af det. Men Hans Jørgen og Hans Jørgens hjørne og Hans Jørgens hjørneørn vender selvfølgelig tilbage, når vi får lov. Hej hej.